Sikkert oplagt publikum, vi har herinde. Virkelig skønt. Må vi byde hjertelig velkommen til dette års Arkitekt Vild med Dans 2009. De kommer her. Værsgo. Og giv en stor hånd til Merete Zelensky, Anders Varndag. Og så har vi Marianne og Jakob. Og par nummer 4, Annette G. og Thomas Kassel. Og så vil vi bede de dansende par om at forlade arenaen og gå ud i loungen igen. Det er den vej. Værsgo. Og så vil jeg gerne sige velkommen til de meget, meget professionelle dansere, dommer, vi har fået her i aften. Tak fordi I tog jer tid. Første dommer har vi Palle Tornsberg Rasmussen. Byens mester i standarddans igennem mange år. Den næste, ja nu seksuel overbevisning kan være ligegyldigt, men han er transvestit. Anne Laxon Holger Dag. Tankomester på Østerbro i 82-83. Og næst sidst har vi Henrik. Ej, nu begynder jeg også at græde. Henrik Werner Mulvad Hansen. Mester i standarddans og maling i 71-72 til 46. Og så musikken i pølsebinden har vi Britt Bendis Kvist. Og jeg vil faktisk opfordre Britt til at lige at stå op, så vi kan helt se hendes usædvanligt smukke kreation i aften. Giv den hånd! Så vil jeg give mikrofonen til leder Tinas.
til Andrea, som vil introducere præmien i aften. Værsgo. Jeg vil allerede nu præsentere førstepræmien. Fordi førstepræmien, det er en meget, meget speciel ting, som en meget traditionsrig ting i forbindelse med Arkitema. Vi har i mange år haft en tradition, der hedder, at der skal kåres årets mands eller årets kvinde. Og den tradition startede helt tilbage i 1986. Ib Valdemar, som nu er indehaver af Kuba-arkitekter i Aarhus, har lavet en smuk kubistisk skulptur. Nej, nu begynder jeg altså at græde. Som han skænkede til årets mand. Og i 1986 var årets mand Jesper Knudsen, som nu er stadsarkitekt i Aarhus. Hver eneste år har vi haft den her juletradition, at vinderne af årets mand forrige år kunne vælge den nye vinder af årets mand kvinde året efter. Og pokalen kom så til at hedde årets mand kvinde efter Marie Zelensky i 1989 fik den. Men den er simpelthen gået på omgang igennem alle årene til Arkitemas medarbejdere. Men de sidste 4 år er vi desværre gået endnu ned ad bakke med den her årets emneår. Så nu er det igen lykkedes os at få fat i lokalen. Og det vil i år være førstepræmien til det par, der vinder. Sådan at traditionen og pokalen og æren og hæderen igen er spredt glæde og god karma i Arkitema i alle årene fremover. Så vinderen af Vild med Dans i aften vil således få det ærede erhverv at finde næste års modtager af titlen og pokalen, så I har chancen for at påvirke et helt år. Så er det tid til, at vi skal i gang med det første par, hvor vi beder publikum at give en varm hånd til Tina Christensen og Erling. Tusind tak til Parmeret. Et øjeblik, I skal lige have et blomster her. Fantastisk. Og jeg giver ordet direkte til Palle Thorensberg.